Hej og velkommen til. I dag skal vi spille noget arena for nogle flere points. Vi slipper faktisk helt for de der mythic items, hvilket det er meget lækkert. De forsvinder alligevel her den 18. som er om en uges tid cirka. Men jeg vil gerne være fri for dem lige lidt i dag, så vi spiller noget arena. Jeg har lige PC. Det kan I ikke se. 2 sekunder. Jeg har 1110 point. Nu kan jeg godt lige se mig på cam på igen. Ud af 1200, så jeg ranger snart op. Men jeg er kun division 3. Og ja, vi skal bare have nogle points, tænker jeg. Det er det, det handler om i dag. Points. Så jeg selvfølgelig købt det her Renegade Raider outfit. Det var der et par dage nu. Men jeg tænkte, det må det heller lige få købt. Som er sådan en Halloween edition. Det er meget nice. Okay, der er den ikke her mere. Jo der. Skeletara. Så ja, altså hvis I køber nogle Halloween skins. Det er langt siden jeg sagt det her. Så må jeg også godt bruge. Jeg kan se, at mine er lige smuttet. Både kønne. Hashtag reklame. Noget jeg skriver det. Ellers så må jeg gerne skrive det igen. Det er jo heldigt. Men ja. Hashtag reklame. Det støtter mig. Det sætter jeg stor pris på. Ej, det er jo heldigt, den lige røg ud. Bare rolig. Jeg havde den på, da jeg købte jaskan. Den var det. Okay, man har også separat quest i arena. Det giver faktisk god mening. Så man ikke bare kan have en masse legendary quest klar. En lama. Wait, rammer de skud ikke? Og jeg kan med. Nej. Det er ikke godt det her. Åh nej. Jeg stod der. Perfekt. Tak. Hvordan ramte de først, de der skud før, ikke? Sådan der. Alt under kontrol. Det er ikke havde det her. Der var. Der er ingen big pump engang. Ja, jo. Tak. Wait, den fik jeg ikke. Sådan der. Tak. Nå, de er væk til big pumps. Okay. Jeg skudder den ikke lige. Det er fandme. Det er uheldigt. Ja, jeg tror problemet er, at når pumpen ikke skyder, det er fordi jeg simpelthen bare nogle gange har haft den anden dag i hånden, og så tænker den spool out delay simpelthen bare noget hurtigere. Og det er den også. Og så. Ja, så skal man lige vente, bare lige et halvt sekund, inden den pumpe med ned og skyde. Hvorfor er det, jeg faktisk har bedre penge end nogen af dem her, ikke? Det synes jeg er spændende. Ej. Får han ikke sin fisk med? Nå, nu går jeg lige skud her. For fanden! Der var sgu en. Hej. Det var det. Jeg er ikke den eneste push gamer, kan jeg se. Oh fuck. Det var ikke så godt. Det var heller ikke så godt. Det var heller ikke så godt. Don't. Ej, han var stødt i ham der. Men ej, jeg tror jeg stadig har flere chokplads. Så begynder jeg at poppe en mini. Det er dumt at gå ud i zonen. Det er ikke smart. Det er det. Nå, men anden plads, det er ikke dumt. Var det første game? Nej, andet. Nej. Jo. Det er faktisk ikke. Det går sig meget. Fint start i hvert fald. Og skader den så lidt? Jamen det, jeg siger det hver gang. Altså, den forstår jeg ikke, hvad folk kan bruge. Jeg tror ikke, jeg har ramt et skud over 30. Det gør den så også der. 30. Hvorfor er det en shotgun? Altså den. 80% af tiden, jeg skader den 30. Så går det lige, hvis man står helt ind i hovedet på dem, og sigter lige i hovedet, at det så skader 100 eller sådan noget. Men det er jo ikke. Altså. How? 30. Ja. Okay. Gang. Fuck. Det er det eneste fede, der vender gunnen. Det er når man sådan. Lige tager den frem, og når man har skudt, og den lige gør sådan. Dårlig eksempel. Sådan der. Wow.
Alt andet ved den, det er lort. Kan man overhovedet bruge sniperskud sådan noget i arena? Man kan ikke få railguns, kan man? Det mener jeg ikke, der er en ting. Wait, købte jeg ikke en blå pumpe i en vending machine? Hvorfor så har jeg så en grøn endnu? Det er lidt stupid. Is this a joke? Jeg skal selvfølgelig have en first try, det er klart. Why not? Eller den har også været ufortjent. Den. Nå, men der var big pumpen. De der metalvægge, de er ikke mere i arena. Dem synes jeg ikke rigtigt, jeg har set. Altså jeg ved, RPG, Railgun, Scanner, Mythics, Shockwave Launcher ikke er med. Sikkert også andet, men jeg kan ikke lige komme i tanke om det på sådan umiddelbart. Fedt bloom. Er det den der mythic burst? Den er ikke. Er den ikke med? Nej. Tror jeg ikke. Kommer han op derfra, spørgsmålet? Kunne det give ham en chance? Lige se, hvad han gør. Hvis jeg nu ikke skyder... Ja, jeg tænkte nok. det er farligt at komme derned. Puh! Jamen, det er jo bare en måde, man spiller arena på. Man skal lande et kedeligt sted. Loot op. Ikke se nogen hele game for det sidst. Hvis skamet er 3 airdrops. Og så få big pumpen af en anden spiller. Og så vinde. Kæft, det er smart. Jamen, jeg fik selvfølgelig også besvaret lidt af mit eget spørgsmål. Den der mythic burst, der er ret sikkert også bandet. Ikke bandet, men ja, hun spawner bare ikke. Og så, jo, Dragonfire ting, den fandt jeg ud af, den kunne man heller ikke købe. Eller det gør jeg sidst. Lad os snakke med hende dernede, den kan man heller ikke købe. Det tror jeg faktisk godt, man kunne, hvis man bare skaffede nok guld. Men det kan du ikke. Open chest, en steel farm. Den kan nok godt klares nu. Det var... jeg ved ikke, hvor mange af jer, der sådan prøvede at klare det på dagen, den kom ud. Uanset om du er inde i Team Rumble, eller i Solo, eller du eller Trio. Jeg tror, der har været en. Der er der også. Der land, der er sådan 20 mand mindst hvert game. Det var voldsomt. Ja, jeg synes nok, jeg hørte noget. Hvor fanden er du henne? Her. Ja. Kom nu lige. Tak. No! Nej. Og hun er der! Okay, never mind den. Selvfølgelig! Det er klart. Ej, det var frustrerende game, det der. Hold op. En fight med 3, hvor alle de begynder at skyde efter mig. Og så når jeg så læser en ned til 2 HP, så bliver jeg selv læser til 2 HP en anden. I stedet for at skyde på ham. Hvem er det egentlig, jeg ikke har snakket med her? Wait, det vil jeg lige finde ud af. Jeg synes, at jeg har snakket med alle. Nej, jeg har ikke snakket. Jeg ved godt, om jeg kan snakke med. Kan jeg nå dernede? Jo, der er en hernede. Et eller andet sted. Hernede af. Den har jeg ikke snakket med, så meget ved jeg. Hvem er det sidste så? Det kan jeg billedet sige, at det er det ikke. Det er hernede af. Tror jeg. Ja, hun er her. Okay. Okay, så hende har jeg ikke snakket med. Så meget ved jeg.
Hun ligger sådan et lortested. Hvem er den anden? Hej! Bobo Jaga. Nummer 17 er der åbenbart ikke noget, som jeg kan forstå det. Det er nok hende der kommer. Med det der bonusskin senere. Altid dejligt nok sådan en, der bare editer. Det kan altså noget. Og som også har utrolig gode penge. Det føles faktisk endnu bedre. Nakke en, der bare får væk first try og bare kan holde alle løb, sådan noget. Og man så nakker dem. Det føles godt. Det kan jeg godt lide. Det er faktisk noget af en af de bedste følelser. Også selvom det er jo ikke deres skyld, at de har bedre penge. Det er bare frustrerende stadigvæk. Ja, der er nogen, der vælger at flytte direkte stedet for at få bedre penge. Men det er nok mere professionelt. Men ellers, altså det er sgu lidt træt nogle gange. Men igen, det er jo ikke deres skyld. Hvordan fanden fungerer den her? Jeg synes, at det var lige på det der. Det var det så åbenbart ikke. Ja, det var lige over, men det er jo det der bullet drop, ligesom der er ved en sniper. Så, I don't know. Hvad fanden kigger de på? Bare... Det er udsigten, eller hvad? Jeg er lige ved at kigge på Nessa deroppe. Du må lige respekt. Det er ikke en person, dit. Ah, det er en loco. Det lignede en person. To be honest. Det var det jo så ikke. Men det lignede det lige lidt. Ah. Hvad fuck var det? En antenne fra en bygning eller noget andet? Jeg ved ikke, hvad det var. First try, måske? Ah, dog ikke. Anden try, selvfølgelig. Yep, det er klart. Yep. Det er jo klart, at han får den så hurtigt. Det, alt andet havde også været mærkeligt, jo. Altså, det er voldsomt, at han... Igen! What for how? What the... Han får to væk på tre forsøg. How? Og jeg bare holder... Det er så frustrerende, og jeg ved godt, igen, det er jo ikke noget, han gør, hvis han har boet bare i Tyskland eller et andet sted, hvor man... Åh, det er frustrerende. Hvad nok at få en æg, få en to, en mere lige efter, altså... Vi gerne lige over 2.000. Så er vi en tredjedel til tjent. Jeg ved godt, ja, det er det ikke, fordi... Der er længere tid, jo højere man kommer. Men... Princippet er vi alligevel, fordi at tjent ikke 6.000. Og simpelthen godt, igen, jeg ved godt, det tager længere tid. Men... Den skal jeg ikke have, den der. Den skal jeg have. Åh, det er jo ingen pop! Det er ret uheldigt. Jeg tror, jeg 100% på en pop. Det er bare 30 damage. Eller 40. Ah, 100! Okay. Det må jeg sige. Nej, ikke flere. Er der flere nu? Håber ikke. Lige lidt stille og roligt. Clones burst. Gør vi for det. Det var den ene, så var den anden. Og der. Han var der. Ikke er, han er...
ikke mere med os. Yes, super. Så tror jeg, der er styr på det. Jeg har rundet 2.000 points. Det er lækkert. Det er faktisk skide godt, det her. Au, hvor søren der. Wait. Sgu lidt en zone også der, ja. Okay. Jeg kan godt lide, at det er en bil. Det ved jeg ikke, om det er worth det der, mate. Det var det, okay. Ah, no. Hvorfor kom der en bil med herind? Halloween! Nå, det gik simpelthen til sidst, efter jeg småt tiltede lidt over ham, da det tog min væk hele tiden. Men det er også frustrerende, synes jeg. Igen, det er ikke noget, han kan gøre ved, men det er bare irriterende. Det var sjovt, dengang det var 50-50 for alle. Så man ikke bare sidder et eller andet sted i sådan midt centralt Tyskland, og så bare altså, ikke skal være bange for noget, og bare kan tage alle væk. Jeg er ikke stor fan af det, men ja, yeah. Det er jo som det er. 2.110 point, tror jeg, vendt på. Ikke dumt. Noget vej til champ, men jeg tror, det kommer op i champ. Det magter jeg som regel aldrig. Bare 2.160, det er godt, mit webcam dækker, men I må bare lige tro på mig. Så ja, det var det for den her video. Hvis I kunne lide den, må jeg gerne smide en like, eller sætte kæmpe stor pris på. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.